Jeg hedder Christian, og jeg bor på Vestmøen. Ja. Og jeg er formand for Møns Stenrev, som er en forening, som gerne skulle genetablere nogle stenrev, der har været engang her ved vandet rundt omkring Møn. Og i øvrigt resten af Vordingborg Kommune står i vores vedtægter, det må vi også godt have med at gøre. Ja. Ja. Og det er snart det er 1,5 år siden, at Stenrevsforeningen blev stiftet. Vi har et projekt kørende med Vordingborg Kommune og Biosphere Møn og EU. Nu skal jeg lige prøve at huske, hvad det hedder, det der EU-projekt, vi har. Supported by Nature hedder det. Ja. Og det er sådan et samarbejde med Sverige og Finland og Estland og Tyskland og Danmark, hvor der bliver lavet forskellige tiltag i det baltiske område og genetableret natur. Ikke kun stenrev. Jeg tror, vores del er det eneste, der har med stenrev at gøre. Ellers har det mere med vådområder at gøre. Så der er nogle penge fra EU, vi har fået fra starten af, kan man sige. Og i dag, der ligger vi med en ansøgning hos Farvandsdirektoratet, der er indsendt i slutningen af januar måned. Vi venter på at få svar. Og så når vi får svar, så skal vi i gang med en entreprenør. Altså det er kommunen, der gør det her jo. Eller hvad skal man sige, dem som er ansat af kommunen i forbindelse med Supported by Nature. Og så får vi et tilbud, og så skal vi forhåbentlig få smidt sten ud i et projektområde fra september-ish af bliver det. Så det er sådan et område på cirka 200 x 200 meter, der ligger ude for Masses Klint og Fanefjord Skov. Så vi vil selvfølgelig gerne høre, hvad det rev skal hedde. Ja. Ikke? Jeg har sådan lidt et bud på, at det skal hedde Heksens Rev. Ja, og hvordan kan det være? Nej, det er en længere historie. Men Heksens Rev synes jeg lyder godt. Ja. Men det kommer til at ligge et stykke for land, og så lægger vi også en lille smule, fordi der er jo, altså, vi havde jo en eller anden forventning om, at folk de måske kunne svømme ud og kigge på revet, men der er altså 300 meter ud, ikke? Og det er måske lige over kanten. Ikke? Altså måske nogle sejlture, hvor man... Ja, men det er ikke... Og det, man kan sige, man kan jo ikke se det, man har lavet. Men altså, det er jo også, vi har været op på en, der ligger noget, der hedder Hunderevet op ved Hundested, som har været et stort rev engang, og der har man så genetableret noget af det. Der var vi ude på en sejltur for at se på det, og du kan ikke se en noget som helst. Altså, du kan se på Ekoløjet, hvor er vi henne? Nu er vi der. Ja. Men, og der er selvfølgelig nogle dykkere, der kan svømme ned og kigge på det, men ellers er det ikke synligt for omverdenen. Hvor lang tid går der før, at den gode effekt fra stenrevet ligesom viser sig? Det kommer med det samme. Med det samme? Det kommer med det samme. Der flytter dyr ind på det med det samme, ikke? Så der vil flytte, altså, vi har jo selvfølgelig stadigvæk stenrev tilbage i Hjelmbugt. Der ligger et Natur 2000 område, der hedder Bødgers Grund, som ligger, hvis I kender Tøvæltestenen og vindmøllerne der, så en sømil ude, der ligger der sådan et meget stort stenrev, som hedder Bødgers Grund, og det er Natur 2000 er jo EU's naturbeskyttelseslov, og der har man jo hver medlemsland har skulle udpege forskellige områder og forskellige naturtyper på EU-plan, og der har vi jo alt muligt, altså Klinteskoven er udpeget som bøg på kalk for eksempel, ikke? Men Bødgers Grund er udpeget som hulebyggende rev. Okay. Så hulebyggende rev betyder bare, at stenene ligger oven på hinanden, og der er huller ind i, hvor dyr kan skjule sig. Så Bødgers Grund er et hulebyggende rev, og det skal vi jo selvfølgelig også genetablere derude. Selvfølgelig. Ja. Hvad er et stenrev egentlig, og altså, hvad gør det godt for? Jamen, altså, stenrev er jo, kan man sige, i Danmark bor vi jo i hvad skal man sige, der har altså alt det, som isen kom med fra efter istiden eller under istiden, det har man jo, det er jo både sand og grus og ler og sten, ikke? Og de der store sten har jo ligget i landskabet, og de steder, hvor at landskabet er skyllet væk efter, hvad kan man sige, hvor at der har været land, og så er det blevet skyllet væk efter istiden, så ligger det ude i vand. Det er stenrev principielt, ikke? Og du ser dem jo, altså typisk så ser man jo stenrev, når du går på stranden, og så kan du se, de ligger der ud af, ikke? Og så er det jo strand, så er det jo meget kystnært, men der ligger jo også stenrev meget længere ude, altså ud til måske 10 meter vand. Det har der ligget stenrev
forskellige steder, ikke? Så vi har nogle stenrev på Møn, hvor vi har det Bødgårds Grund, som jeg har nævnt, som ligger på 10 meter vand, og så går det op til måske 4 meter vand eller sådan noget på toppen. Ikke? Så der er ligesom en kæmpe bunke sten, der har ligget der, som er kommet med isen og blevet slæbt ud. Og det er godt, fordi at det mangler vi. Altså hvis forestil dig, at du er fisk og dyr og alt muligt. Der er ikke noget derude, der er bare fladt, der er ingenting. Så er der ikke nogen steder, du kan gemme dig. Der er ikke noget mad. Der er ikke noget ved at være derude. Og det, når du fjerner stenene og grus og, hvad skal man sige, ral, det kan jo også godt ligge i bunker derude, ikke? Når du fjerner det, så er der ikke noget strømlæg, så er der ikke noget skjulesteder, der er ikke noget mad. Så det er det, vi ønsker at genetablere. Man har jo fjernet, nu vil jeg ønske, at jeg kunne huske, hvor mange, det er et eller andet med 4.000 fodboldbaners areal af sten i Danmark, altså fra havet. Så man har brugt til at bygge havnemoler og befæstningsanlæg og alt muligt med. Ja. Altså stenen i landskabet er væk, og stenen i havet er også væk. Ja, altså man kan sige, hvordan genetablerer vi et stenrev? Altså det vil jo være oplagt at tage, hvad skal man sige, Storstrømsbroen og nedbryde den og smide den tilbage, hvor den kom fra, fordi den er jo også blevet fisket op herude, alle stenene omkring fundamentet. Men det må man ikke, fordi det er byggeaffald, så det må du principielt ikke bruge at smide i havet igen. Så hvad gør man i stedet for? Hvor får man mange sten hen? Jamen, for eksempel nordmændene, de springer jo veje hele tiden med dynamit, og alle de der store granitsten, der kommer, når du springer et norsk fjeld, dem ved de faktisk ikke rigtig, hvad de skal gøre med. Så dem kan man få fra Norge, og så bliver de selvfølgelig sejlet ned i pramme, og så bliver de løftet ud på de steder, hvor de skal være. Og man kan diskutere, skal man designe det sådan helt nøjagtigt, som det skal være, eller skal det bare være lidt tilfældigt? Jeg tror, vi har valgt sådan lidt en mellemting med det meste af det bliver tilfældigt, men der bliver nogle punkter, hvor vi ligesom siger, at vi vil gerne bygge lidt op og få lidt højere niveau på nogle enkelte punkter på stenrev i vores pilotprojekt. Så vi skulle gerne have flere af over. Ja. Kan man som almindelig person som med lidt land og noget, og har nogle irriterende store marksten liggende, kan man donere nogen, eller? Jamen, vi har lavet en aftale med det, der hedder det Fasan nu, eller hvad hedder det? Nej, det hedder Affald Plus, hedder det nu. Ja, det hedder Affald Plus. Vi har en aftale med dem om, at man vil, her når foråret kommer, så vil vi kunne borgere, som har marksten og havesten og sådan noget, de kan jo normalt, i dag er det sådan, du smider det i byggeaffald, ikke? Altså i brokker, ikke? Men det er jo total waste. Så vi har kontaktet Affald Plus, og det viser sig, at de har et aftale med Slagelse Kommune som tilsvarende, hvor man også ønsker at samle sten til naturforbedrende formål. Og vi vil lave det i Vordingborg Kommune, sådan at folk får lov til at smide de der sten på de. Jeg tror, vi har 3 genbrugspladser, hvor det er sådan havegenbrugspladser. Der er en i Mern, og der er en i Borre, og så er der en på Bogø, mener jeg. Jeg mener, de 3 pladser. Og der bliver så sat et skilt op, at nu samler vi sten til Møn Stenrev. Og så bliver det samlet til en større bunke på Klintholm Havn af planen, og så vil man kunne bruge det derfra. Bidrager stenene også til at forbedre vandkvaliteten? Altså, det kan man ikke sådan direkte sige. Vel? Man snakker om, at udplante ålegræs vil kunne forbedre vandkvaliteten. Men det er sådan lidt en catch-22, fordi du får ikke bedre, du kan ikke få noget til at gro, hvis der ikke er ordentlig vandkvalitet. Det er ligesom du har kommet ind i en dårlig cirkel. Stenrev, der vil selvfølgelig gro vandplanter på det, og det vil selvfølgelig forbedre vandkvaliteten marginalt. Men det, jeg synes, der er interessant i den her sammenhæng, det er, at vi i øjeblikket sidder jo med en helt ny situation i Danmarks historien. Vi har trepartsaftalen, hvor vi skal have taget meget landbrugsland ud, og vi skal beskytte vores havmiljø ved at fjerne kvælstof. Og det der er problemet, det er, at vi har al den her udvaskning af kvælstof fra landbrugsarealerne rundt omkring her, ikke? Og hvis man kan lave en synergieffekt, hvor man siger, jamen, nu genetablerer vi noget havområder, så skal vi da sørme heller ikke ligesom hælde gødning ud i vandet lige der. Vel? Altså man skal måske tænke sig lidt om og se en større sammenhæng, en synergieffekt med, at nu bruger vi altså nogle midler på at genetablere noget havmiljø, så skal vi ikke
skal vi så ikke også fjerne noget af det næring, der kommer ud der? Så den, men nu, der går jo et år før, det er klart. Men det er i hvert fald noget, jeg tænker på, at jeg vil føre til forhandlingsbordet med det lille bidrag, jeg kan komme med. Hvad kan man gøre, hvis man vil hjælpe lidt til? Ja, Møns Stenrev er en forening, hvor man kan melde sig ind som støttemedlem. Og det koster 100 kroner for privatpersoner, og vi har også et lidt større gebyr for firmaer. Og så støtter man, altså vi har også en Facebook-side, som man kan melde sig ind på, men det reelle antal medlemmer, det er selvfølgelig dem, der er støttemedlemmer og betalte støttemedlemmer. Og vi ønsker jo at få så mange medlemmer som muligt, så vi står som, en faktor i det lokale liv. Det er klart, og man kan sige, de der penge, man betaler til det her medlemskab, er jo ikke til at købe sten for. De er til alt muligt andet. Så vi vil gerne være en aktiv forening, der har aktiviteter og deltager i politiske møder og den slags ting. Så det ønsker vi.